Har du lagt mærke til, hvor mange mennesker, der mistrives, fordi de tvivler på deres eget værd? Det kan vise sig i relationer, på jobbet eller måden, man taler til sig selv på. Måske er du en af dem, der har en særlig fornemmelse for mennesker. En, der kan sanse rummet, lytter opmærksomt, forstår og formår at kigge bag facaden. Som selvværdsvejleder, der lærer du at arbejde professionelt med selvværd. Med faglig viden og konkrete redskaber, som er direkte anvendelige i hverdagen. Du lærer ikke at fikse mennesker, men du lærer at støtte dem i at stå stærkere i sig selv. Uddannelsen her hos os er 100% online og fleksibel, så du kan studere i dit eget tempo og altid få personlig studievejledning undervejs. Det her er en uddannelse for dig, der vil arbejde med mennesker og med selvværd, og som vil gøre en forskel, der kan mærkes i praksis. Vi glæder os rigtig meget til at få dig med på rejsen.